så har alle hold været i aktion her ved VM. Jeg har set alle kampe, jeg har set hver minut. Det må jeg sige, det har jeg. Det er en stor præstation i sig selv. Nu skal du lade være med det der. Godt. Cam. Godt. Hallo. Fokus på Cam. Nu skal, det gider ikke det der. Stop. Lad være med det der. Nu skal du fokus. Ja, det er okay. Godt. Jeg har set alle kampe. Det er meget flot. Det er meget flot. En udmærket dag i dag, lidt kedelig Uruguay, så skulle jeg lidt kedelig Schweiz, Cameroon, Portugal, var okay, men jeg kan ikke slå Ronaldo, så for mig tæller den kamp ikke. Brasilien ser en fin kamp, Brasilien er rigtig god, bænken er helt syg, ikke? Brasilien 2-0 fik ikke scoret første halvleg, men de dominerede, de sad på det hele, og der er ikke så meget at sige, Serbien gjorde, hvad de kunne. Det var ikke dårligt, hvad Serbien lige lavede. De gjorde, hvad de kunne, Serbien. De gjorde, hvad de kunne. Serbien har en fin chance for at gå videre fra gruppen. Nu skal de møde Schweiz og Cameroon, som bliver to lige kampe. Brasilien er selvfølgelig et af gruppen. Den er stensikker, det er klart. Der er ikke så meget at sige til det. Brasilien, de er vanvittige, ikke? Det er de, ikke? De scorer her. De scorer i anden halvleg. Richarlison skud fra... Var det Neymar? Var det Neymar skuddet? Jeg tror, det var Neymar skuddet. Det kan også være, det var Vinicius. Jeg kan faktisk ikke huske det. Men ja... Richarlison, han fylder i hvert fald op i reposten, sikker, og så laver han det syge mål, det der andet mål, hvor han lige tager op sig selv og lige drejer rundt, ikke? Så ja, de starter jo med Richarlison i stedet for Jesus. Ja, det er hvad det er, de er begge to gode, ikke? Altså prøv at se, hvad de sætter i stedet for, så kommer Fred ind, Rodrigo, Jesus, Anthony og Martinelli. Neymar måske skadet, men ja, det er hvad det er, holdet er gigant. Og Militao kommer også slet ikke ind, jo. Ja, der, altså han spiller jo fast i Real, men altså de gør det jo fremragende, Thiago Silva og Marquinhos, så der er ikke så meget til det. Han kører med fuld rutine, og hvis en af dem bare, hvis en af dem ikke er 100% klar, ja, så kan Marquinhos eller Thiago, så kan Militao jo komme ind, ikke? Så ja, det er stor kamp, de er gode, Brasilien, og ja, de fire bedste hold indtil videre, som vi har set, efter baseret på første runde, England rigtig gode, Spanien rigtig gode, Frankrig rigtig gode og Brasilien. Det må ligesom være de fire hold, som har været bedst. Argentina, dem bør vi ikke snakke om, det var også skidt jo, ikke? Og Portugal her, Portugal vinder ikke VM. De ryger ud lige så snart at de møder noget hård modstand, så ryger Portugal ud. Det gør det. Men altså, en lille kommentar til Ronaldos straffespark, det er jo, at der bliver ikke engang kigget igennem på VAR med den. Også lige det ved, for lige at understrege korruptionen med Ronaldo og så videre, at det er godt for VM, at Ronaldo er med for så lang tid som muligt, at de kan det mindste tjekke den igennem på VAR. Du ved. De kan det mindste tjekke den igennem på VAR. Det blev den ikke gjort. Det viser jo også, altså, hvor ulækkert det er. Så ja, sådan er fodbold bare. Vi lever med korruptionen. Men altså, Portugal har jo ingen chance mod Brasilien jo. De har jo ingen chance mod England, vil jeg sige. Ingen chance mod Spanien, der kommer slet ikke til at have bolden. Og de har ingen chance mod Frankrig. Umiddelbart, vel? Så ja, de Portugal, de er simpelthen ikke stabil nok i forsvar og midtbane osv. Det er det simpelthen ikke, vel? Så ja, fint nok. Status er, at første runde er færdig. Brasilien ser vanvittigt ud. Vi skal se kampe igen i morgen. Fire kampe, det skal vi se jo. Wales, Iran, det bliver giga. Qatar og Senegal, det er ikke noget, vi glæder os til. Håber, Qatar kan et eller andet, men ikke noget, vi glæder os til. Holland, Ecuador, det bliver fint. Det glæder vi os til. Og så England, USA, det bliver selvfølgelig en banger. Det glæder vi os også til. Jeg laver ikke nogen prediction. Vi venter med prediction, til vi kommer over til den 29. hvor der er den samme gruppe, ikke? Hvor der er to kampe, så kan vi lave prediction. Men ja, umiddelbart så laver vi ikke prediction lige nu, fordi der er ikke så mange, der skriver prediction, så det er sådan lidt ligegyldigt at lave lige nu, ikke? Og fordi så har man ikke, så har man i skole og så kan man ikke, altså det er noget værre lort det her, ikke? Så ja, men ja, status først, hvornår starter vi hjemme på det, den 20. Starter den 20. så har der været 1, 2, 3, 4, 5 dage i VM indtil videre. Og ja, det er 5 dage, og det er det dårligste VM nogensinde. Jeg skal ikke skide. Sørg for det. Dårligste VM nogensinde. Det er 4 kampe dagen. Det er for meget. Det går, det plejer at være det. Men jeg synes, at 3
tre kampe er rigeligt. Fire kampe dagen, det trækker ned. Det er fuldstændig ned. Jeg er helt øre i hovedet efter at have set fire kampe. Så ja, det trækker selvfølgelig ned, må vi sige. Og så er november er også skidt, ikke? Og så er det i Katar og så videre, så videre. Ikke? Så ja, stor korruption i Portugals kamp, men det vidste vi jo godt. Det er jo ikke nogen overraskelse. Jeg glæder mig til, at vi er færdige, men jeg glæder mig til, at vi kommer over til den 29. Så det er to kampe om dagen. Det glæder mig rigtig meget til. Det er simpelthen det er smerte at se kampene her. Det er det. Det er ikke rart, vil jeg sige. Men nu ser vi det. Nu gør vi det. Nu ser vi det. Men vi er ikke fan. I går gik tidlig i seng, du ved, fordi at jeg er simpelthen så smadret, ikke? Så vi fortsætter med at se de næste 25., 26., 27., 28., 29., vi fortsætter de næste 5 dage, som det er, ikke? Med at se 4 kampe dagen, og så chiller vi. Det er 4 kampe. 4 dage, det kan også være 4 dage. Ligegyldigt, vi ser kampene, og vi tager det med et smil, og så glæder vi os til dagen i morgen er overstået, fordi så er det jo Danmark. Så er det jo Danmark dag. Så er det jo Danmark dag. Mod Frankrig, hvor vi finder ud af, hvis Danmark taber med, lad os bare sige 2-0 til Frankrig, det er jo ikke usandsynligt. Det er der jo ikke noget dårligt i for Danmark. Det er jo ikke en skandale, at Danmark taber til Frankrig. Men når man spiller uafgjort mod Tunesien, nu kan jeg sige, der er mange, som nu er der mange, som synes, jeg reagerer for voldsomt mod Danmark og Tunesien. Men det gør vi jo ikke. Jeg snakker lidt hårdt i videoen, men man må forstå, hvilken fiasko det var, at Danmark får uafgjort mod Tunesien. Det er en kæmpe fiasko, jo. Jeg må godt sige, at Danmark ikke er på vej ud af VM, men det er man jo, for nu skal man altså møde verdensmesteren i Frankrig. Og hvis man var i tvivl om, hvor Frankrig de stod efter første runde, efter første, hvad hedder det, det kunne man jo, altså efter, altså ikke, jeg røvler, hvis man var i tvivl om, hvor Frankrig ville stå, efter vi har set Nations League og så videre, det kunne man jo godt være lidt i tvivl om, fordi de var ikke varme i Nations League. Fandt man altså ud af, det var et monsterfransk hold. Selvom de har mange skader. Monsterfransk hold. Mbappé, Giroud, Dembélé. Det er altså psykopatisk lige pludselig. Der vil jeg sige, der har Danmark nok ikke særlig stor chance for at score. Altså, eller vinde eller score eller udgjort, de tror jeg ikke, Danmark kan nogen af de ene. Så i tilsynlig scenarie er det, lad os bare tage den milde, 2-0 til Frankrig i morgen, eller i overmorgen. 2-0 til Frankrig, Danmark kommer til at have to kampe uden at score, og så har man 1 point og minus 2 målscore. Og hvis Tunesien så, lad os sige, vinder bare 1-0 over Australien, så er Tunesien på 4 point, Danmark på 1 point, og Tunesien med en målscore på plus 2, eller på plus 1, og Danmark vil have minus 2 målscore. Det vil så sige, at så skal Danmark vinde over Australien 2-0, og så skal Frankrig vinde over Tunesien 2-0 i den sidste kamp, hvor Frankrig kan nøjes med en uafgjort, eller potentielt tabe kampen med deres B-hold, og stadig gå på førstepladsen. Så et nederlag til Frankrig i morgen, så vil jeg sige, så er det 95% sikkert, at Danmark ryger ud. Og så skal Danmark vinde over Australien, og vinde over Australien, det er jo ikke noget, man bare lige gør for Danmark. Sidste gang blev det 1-1 for 4 år siden med Australien. Så det, altså, med den forfatning holdet er i, og den forfatning de er i DBU'en, Peter Møller og Jesper Møller og Kasper Juhlmann osv., den forfatning de er i mentalt, og spillerne sidder stadig svar på spørgsmål omkring menneskerettigheder, armbånd og pis og lort. Der vil jeg sige, at jamen, altså, jeg vil sige, at det er slut. VM er slut allerede, og det sluttede kamp mod Tunesien, hvor at altså, hvis der skulle være en vinder, skulle det nok have været Danmark. Danmark var bedst, men man var ikke særlig gode. Juhlmann med hjernebødde med Eriksen på venstrekanten. Eriksen skal jo ligge inde på midten og lave trullerier. Hvorfor han på venstrekanten? Det kan man jo også til spørgsmålstegn med Juhlmann. Hvad fanden laver han, ikke? Prøv at veje, når Danmark ryger gruppen her, hvor en stor fiasko det er. Det er 4,5 år, vi har ventet på det her. Og så ryger man altså ud af VM, fordi man ikke kan holde fokus, fordi man hellere vil snakke om menneskerettigheder og armbånd. Ikke? Det anfører ben. Det er virkelig, virkelig, det er virkelig, virkelig sindssygt. Nu er jeg ikke lige så meget på køre, som jeg normalt vil være, fordi at
jeg generelt synes, at det her VM, det er virkelig lort. Jeg har virkelig svært ved at sætte mig op. Jeg ser kampene og så videre, det var TikTok-content og så videre, men jeg har virkelig svært ved at sætte mig op. Det har jeg virkelig. Nu følger vi med i det, men ikke kun sådan en slutrunde, hvor jeg har været mere, hvor jeg har været mere sådan, no, whatever, who cares, fuck alt, det ved jeg ikke. Men ja, der må jeg ud mod Frankrig. Jeg kan ikke sige noget. Altså selv hvis taber 1-0, så er det også slut. Så skal man vinde over Australien, så gerne med et par mål og så videre. Og det er slet ikke sikkert, at man skal vinde over. Det er slet ikke sikkert, at man kan vinde over Australien, vel? Så ja, det bliver Frankrig fuld musik, og Frankrig kan altså få førstepladsen, sikre førstepladsen. Lad os bare sige 1-0 over Danmark, så har de 6 point og plus 4 målscorer. Tunesien kommer nok ikke op på plus 4 målscorer. Det gør de nok ikke, vel? Så altså den så er førstepladsen sikker for Frankrig, med mindre Tunesien selvfølgelig vinder over Australien, så skal de lige minimum udgå med Tunesien, men må det ikke, det der. Så ja, det bliver rigtig, rigtig grimt mod Frankrig, og det bliver et nederlag, og det bliver farvel og tak til VM. Det gør det. Jeg kan godt forstå, at der er nogen, som ser den her kanal, som gerne vil bevare optimismen. Det kan jeg godt forstå. Jeg kan da godt se logikken i, man gerne vil bevare optimismen, når man ikke rammer drakkeniveauet, hvor man er lidt negativ og så videre. Det kan jeg da godt se, men vi skal også være realistiske her. Der er ikke noget, som taler for, at Danmark vinder over Frankrig. Altså, du har set pressionen på den første kamp med Frankrig, hvordan de smadrede Australien. Det var altså 4-1. Det var store sager. Det var stort spil. Og Danmark spillede en forfærdelig kamp mod Tunesien, ikke? Så ja, det er virkelig, virkelig dårligt. Det er virkelig, virkelig dårligt. Det må vi sige. Virkelig, virkelig skidt. Så nu ser vi kampen på fredag, eller på ser kampen om 2 dage, ikke fredag, eller lørdag. Vi ser kampen på lørdag, og så gør vi status der. Det gør vi. Men hold da kæft. Det er slut, guds. Altså, der er ikke så meget, det er slut med mindre, et større mirakel end Jesu fødsel. Altså, det vi er ude i, vi er i et større mirakel end Jesu fucking fødsel. Altså, en jomfrufødsel, altså det er det niveau, vi er på. Altså, Danmark, Frankrig, VM, Danmark helt væk, tænker på menneskerettigheder og alt muligt andet. Det kan godt forstå, man gør, men hvis man skal spille fodbold, så skal man tænke på noget andet. Tyskland, som laver den der hånden for munden, som så taber til Japan. Altså, du skal altså fokus på fodbold, fordi der er ikke nogen dårlig hold med til VM. Det er ud over de karton, ikke? Der er ikke nogen dårlig hold med til VM. Der skal altså fokus på drengen. Man kan jo nok godt konstatere nu, at Julemand havde undervurderet Tunesien. Altså, Julemand må simpelthen... Altså, man må simpelthen tage den på sin karpe og sige, at det er hans skyld, og han må simpelthen stoppe som landstræner bagefter. Og jeg synes, at han skal stoppe som landstræner, fordi han kan simpelthen ikke holde fokus på fodbolden. Altså, simpelthen, altså, de skal simpelthen fyres helt lort i debut også, der ved, for ligesom at, de brokker sig, de er ikke tilfredse, de er sure. Hold da, hvor de sure er. Øj, hvor er de. De er bare virkelig, virkelig sure. Ja, men de har ikke nogen magt, så det kan være sure lige så meget, du vil. Så ja, lad os se, hvad der sker i morgen og i overmorgen og så videre, men jeg glæder mig sindssygt meget til, at der kun er 2 kampe om dagen. Der er selvfølgelig stadig 4, men jeg kan jo ikke se, jeg kan 2 kanaler til på samme tid. Kan jeg godt, men det har jeg ikke lyst til, vel? Så ja, om det er den 24. dag, om 6 dage, der ved vi, om Danmark er ude af VM. Og det vil jeg anse for rimelig sandsynligt, at Danmark er ude af VM. Det vil jeg anse, ikke sidder bare og kigger på os lidt. Det vil jeg anse for overvejende sandsynligt, at Danmark ud ved. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke kommer op her. Ja. Så går det, at Danmark vinder over Australien, men er det for sent? Er det too little too late? Fordi at et nederlag til et nederlag til Frankrig, og hvis Tunesien vinder over Australien, bare 1-0, så skal man altså håbe på, at Frankrig smadrer Tunesien i sidste kamp, og Danmark vinder over Australien. At Danmark skal vinde over Australien lige meget hvad, med mindre Danmark vinder over Frankrig, så kan man godt nøjes måske med uafgjort mod Australien. Eller så kan man måske også tabe til Australien, hvis man kan vinde over Frankrig.
men du kan jo ikke regne med, du kan ikke, altså, du kan ikke regne med, du kan vinde over Frankrig. Nu har vi set Frankrig, altså. Det var vanvittigt. Nå. Men det er da, hun giver lidt gas nu, så vi står op i videoen. Godt, vi ses på grinden. Lad os se, hvad der sker, men jeg tror, Danmark er ude af VM. Jeg tror ikke på, at Danmark har en chance mod Frankrig. Og det kan være for sent mod Australien i den sidste kamp. Så ja, lad os se, hvad der sker, men jeg tror, når vi sidder om 2 dage, så må vi konstatere, at der er fokus på de forkerte ting. Fokus på ting uden for fodbolden. Det tror jeg, vi kan konstatere. Men lad os se, hvad der sker. Hej.